lørdag morgen. Jeg er lige på vej over at hente en kollega, og så skal vi altså ud og overraske vores chef. Så hele firmaet, det er faktisk næsten hele firmaet er faktisk samlet. Han har lige haft fødselsdag, så vi tænkte, at vi ville overraske ham med noget morgenmad, og så vil vi hjælpe lidt til hjemme i hans hus. Han har en knæskade, så han kan ikke rigtig arbejde. Så det er det, vi vil overraske ham med. Det bliver pisse fedt. Hej. Så er vi klar. Peace. Peace. Altså, jeg er lidt ægget, hvis han nok han er ved at tage nat. Jeg kan slet ikke have det. Mit hjerte. Du får ham ikke med hjemme. Hallo? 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 Susak? Hallo? Hallo? Hvad så, Jam? Godmorgen. Godmorgen. Vi kommer for at sige op. Ja, vi kommer for at sige op. Korrekt. Hej, hej. Hej. Godmorgen. Hej. Godmorgen. Jeg tænker mig bare at begynde at dække ord, hvad fanden der sker. Han skal være rød super. Stærkt. Og vi kigger gerne i firmaet. Har du noget, du gerne vil sige? Vi kommer tilbage i morgen. Vi kører, eller også så kører vi ikke før det er færdigt. Det var sådan en pudsref af skorsten. Det blev sgu meget godt, synes jeg. Fuck, utroligt!
Du fik mig ikke. Du fik mig. Ja, du fik den for lidt. Stopper du. Har du et godt råd til seerne derude? Du skal ligesom have et sidespejl på skulderen, så du ikke bliver skræmt hele tiden. Det var meget sjovt, hvis du klippede det sammen med alle de gange, du jokker. Ja, det kan godt være, at jeg skulle gøre det. Ja. Skriv ned i kommentarfeltet. Det bliver selvfølgelig skåret lidt til 2 cm ned. Okay, det er godt. 180. Ellers kommer hegn sådan. Kan du godt sidde og filme sig til du? Okay. Du ser jeg mumler helt. Du bliver lidt kamerasky. Jeg er ikke vant til at blive filmet sådan. Du kan lige så godt stikke et kamera op i hånden. Fuck det shit. Skal du filme sig til på? Så, lad mig være. Ja, film! En lille fredagsfilm, eller lørdagsfilm. Dagens film. Når du skal lave pusrep, så husk at vande det først. Så hæfter det meget bedre. God røv, god weekend.